Strawberry fields forever. Vi har i dag om folk med forfærdelige oplevelser. Vi har besøg i dag i studiet af bananskralden Wakanuki, som har mistet sin bedste ven i et forfærdeligt skraldningsulykke. Hvornår blev du skrællet? Cirka en time siden. Det var en ganske forfærdelig oplevelse. Det var som om jeg blev ved på vrangen, og at min indevold blev spist. Det lyder utrolig smertefuldt. Hvordan er livet så uden din banan? Det er et meget svært liv. Vi er jo ligesom yin og yang, men jeg vil aldrig glemme ham. Hvad har du så tænkt dig at gøre nu? Jeg tror, jeg tager en tur til Karibien, for ligesom at komme væk fra det hele. For at samle mig selv. Er du en A- eller B-hest? Jeg er en hest. Hvad står til sko, bror? Jeg elsker sne. Du er fyret!